Man møder meget ofte det spørgsmål, hvorfor skal det hele være så ens? Og det synes jeg er et interessant spørgsmål, fordi det er på en måde lidt dobbelt. Både, jeg kan sagtens forstå det i forhold til det globale, at man tager alle de her inspirationer ind, der så gør, at byerne har tendens til at blive ens verden over. Det er et problem. Det er fordi, der mangler et, så at sige, et lokalt filter, hvor igennem de her inspirationer kan strømme og, så, og ligesom blive oversat til et lokalt sprog, lokale ressourcer og traditioner osv. Og vi skal tænke på, at de historiske byer de er i høj grad sammensat af nogle meget, meget homogene tidsperioder og stilperioder. Det er det, der gør, at vi holder så meget af at besøge historiske byer, også danske historiske byer, fordi der er sådan en vis homogenitet i bygningskulturen. Der er en vis genkendelighed i den måde, byen har udviklet sig på, og den måde, man orienterer sig i forhold til arkitekturen imellem husene, livet imellem husene. Der er en stor fare for, at der faktisk, at man kan også vende den om og sige, man skulle man egentlig ikke søge efter mere enshed inden for byerne end mere diversitet. Fordi desto flere billeder, vi bliver bestormet med udefra, og som skal oversættes til lokal grund, desto mere står hver enkelt bygning og stritter i hver sin retning. Vi har nogle eksempler for de store danske byer i de sidste 10-20 år, ingen nævnt, ingen glemt, hvor ny arkitektur står og råber for dem selv i en skov af andre bygninger, der råber for sig selv, fordi de er i høj grad blevet til under meget stor inspiration fra nogle globale trends, forskellige trends, der er ret mange forskellige stilarter ude at køre i øjeblikket. Og hver gang en ny bygning skal rejse, så er der sådan en tendens til, eller en trang til, både fra bygherres side, kommuners, arkitekter osv., at nu skal man virkelig sætte et monument for en ny vej. Og så er grænser for, hvor mange nye veje en by kan bære, hvis den stadig skal kunne bevare sin homogenitet og identitet. Man kan forestille sig, hvis man fortsætter af det spor, at man så om 10, 20, 30 år, stadigvæk arbejder ud fra den horisont, at arkitektur skal være ny og spændende hver gang, man opfører en ny bygning. Jamen, så får du ødelagt de danske byers DNA fuldstændig, og så er der ingen, der gider at besøge dem mere. Fordi så kan du ikke genkende dem, så har de ikke den der historiske genkendelighed i sig mere, som vi i virkeligheden, som er det, vi i allerhøjeste grad nyder ved at besøge byerne. Arkitekters nysgerrighed i dag er i høj grad drevet af, at man har et meget, meget stort tag selv bord af referencer fra hele verden. Og der er jo kommet en anderledes global horisont i arkitekters måde at tænke på verden over. Det gælder ikke kun dansk, men det gælder sådan set arkitekter i hele verden. At man orienterer sig meget, meget, meget bredere, end man har været vant til tidligere, hvor det hovedsageligt var det lokale, og så var der en gang imellem, så skete der noget i Tyskland eller England, som blev en stor inspiration for en generation, som så farvede arkitekturen i en periode. Ikke? I dag er den farvning multiple. Den er uden ende og kommer fra alle mulige ender og kanter. Det er ligesom ikke en eller to nye impulser, der får lov at komme ind og præge en generation. I dag er der altså tusinder af inspirationer, der bombarderer arkitekters inspirationshorisont, om jeg så må sige, i det daglige. Ikke? Så det, der er afsindig vigtigt som arkitekt, og især for arkitektuddannelserne, det er til virkelig at ruste lokalt arbejdende arkitekter med et solidt filter for inspirationer udefra. Fordi nok så bjergtaget vi kan blive af de her inspirationer, så skal vi hele tiden tænke på, at de er lavet under andre kulturelle betingelser, under andre klimabetingelser osv. Og de kan ikke oversættes direkte. Det er fint at søge inspiration og rejse rundt i verden. Især at rejse rundt. Hellere det end at downloade de seneste billeder fra Pinterest og så tage den derfra for at komme ind under huden på en anden slags arkitektur end den, vi kender herhjemmefra, og så komme hjem og oversætte den til lokale forhold. Ikke? Men det er en kæmpe udfordring i dag. Også det ved alle, der arbejder med undervisning af unge arkitektstuderende, at sørge for, at de får et passende, solidt, finmasket filter i forhold til at kunne bevare et udgangspunkt i lokale og kunne sortere hvad der altså det ikke brugbare fra i oversættelsen til den lokale kontekst. Og
Og det handler også om at bevare en eller anden form for homogenitet. Jeg synes, det kunne være fantastisk, hvis man havde en ung generation af arkitekter, der byggede relativt ens, tegnede relativt ens, men omvendt på et meget, meget højt niveau. Vi er jo vant til her i landet, at bundniveauet i arkitekturen er relativt højt. Og hvis man forestillede sig, at man fik nogle perioder, der afløste hinanden, som var relativt lange, hvor man egentlig arbejdede med nogenlunde samme horisont og filter, så vil man sikre faktisk den her kontinuitet i byerne, som gør, at også fremtidige generationer har glæde af at besøge byerne og se, at der er en eller anden form for idé, at det historiske ligesom stadig er synligt i det nye også og omvendt. Og det betyder selvfølgelig ikke, at man en gang imellem skal kunne rejse et monument, som sætter en helt anden standard. Men det skal bare ikke være normen, det skal ikke være hverdagsarkitekturen, der konstant søger det nye. Den skal helst være i virkeligheden lidt kedelig, vil jeg sige, og lidt anonym for at sikre den her homogenitet i byerne. Det har været diskuteret meget, hvordan byerne kommer til at se ud i fremtiden, og der har været tegnet mange dystopier om enshed i det, at byerne står og stritter lige meget og råber, og bygningerne råber til hinanden internt i byerne. Men jeg synes også, jeg bemærker, at jeg sporer en ny genbesendelse på det lokale, og det handler rigtig meget om bæredygtighed. Der er sådan nogle dagsordner om klima og bæredygtighed, som på en måde kommer på tværs af det her meget globale spor, vi har bevæget os på de sidste par årtier med internettets fødsel osv. Og der er i høj grad, det ser man også for de unge, når de kommer ind på skolerne, på arkitektskolerne, så er de meget, meget bevidste om ressourceforbrug og økonomi og bæredygtighed frem for alt. De stiller sådan nogle spørgsmål, som man ikke stillede, da jeg var studerende og tidligere. De stiller ikke først og fremmest spørgsmål om nye trends ude i verden og nye sjove måder at gøre tingene på. De stiller først og fremmest spørgsmål, som handler om at være ressourcefornuftig og bygge ordentligt og fornuftigt og behandle planeten ordentligt. Så jeg er sådan egentlig ret fortrøstningsfuld i forhold til fremtiden. Man kan synes, at det går lidt langsomt, men det tror jeg også, fordi vi som menneskelig civilisation er så tynget af vaner, at det tager nogle generationer, før man kan bevæge sig hen imod en mere fornuftig forvaltning af jordens ressourcer, herunder mere fornuftig måde at bygge bygninger og byer på, svarende til måder at bygge på, som man kender fra traditionen tidligere. Huse, der stadigvæk står efter 100, 200, 300 år og har det ret godt og ikke skal vedligeholde særlig meget. Det er jo idealet for bæredygtighed, og hvis vi kan komme derhen igen. Og det tror jeg sådan set på. Det tager bare noget tid. Så ser jeg ikke så bange for byernes fremtid, sådan set.